tog den ud efter kameraet. Nu går den igen. Det er vildt galt. Prøv lige at få fat i den anden igen. Bum. Au. Så kom den. Nej. Har den gang i den? Den skal ikke engang på toilettet. Jeg ved ikke, hvad den skal, om den bare... Tænker Måske skal den, måske kan den bare ikke bestemme sig, når der er gang i noget her. Du skal ikke den. Ja, for lige til at vende om. Ja, den bliver rigtig god, den video her, den tager vi på nettet. Så behøver der ikke at blive udstillet. Hej du. Ej, hvor sød. Der er jo så moren, som ikke er til salg. Hej Mida. Hej Foxy-missen. Hej. Ej, hvad sker der? Godt, så tror jeg vi stopper. Hvis man venter, du lige kigger ud igen, det gjorde du der. Okay, fint, hej.